Hej, jeg hedder Annette, og jeg har hypnoseterapeuten.com. Når vi hører ordet hypnose, så tænker mange straks på sceneshows, hvor folk gør mærkelige ting, eller på film, hvor nogen mister kontrollen over sig selv. Men sandheden er meget andet, og hypnose og hypnoseterapi er langt fra de her myter. Det er hverken magi eller tankekontrol. Faktisk er hypnose en naturlig tilstand af fokuseret opmærksomhed, som vi alle oplever til dagligt. For eksempel når vi dagdrømmer eller bliver opslugt af en god bog. Jeg kan ikke tvinge dig til at gøre noget mod din vilje under hypnoseterapi. Tværtimod så bevarer du hele tiden kontrollen og kan til hver en tid sige stop. Hypnoseterapi handler ikke om at miste bevidstheden, men om at blive mere opmærksom på dine egne tanker og følelser. Mange tror også, at kun nogle få kan hypnotiseres, men de fleste mennesker kan faktisk opleve hypnose, hvis de ønsker det. Så næste gang du hører om hypnose eller hypnoseterapi, så husk, det er et seriøst og anerkendt redskab, der kan hjælpe med alt fra stress til rygestop, og det har intet at gøre med hverken trylleri eller manipulation. Så hvis du vil vide mere, så kontakt mig endelig. Vi tales ved.